Er det sumpskildpadder, eller hvad er det? Eller det er i hvert fald skildpadder. Prøv at se, de går fuldstændig amok i de her skildpadder nu. Når de bliver kastet brød, så går de ligesom fisk. Lad os lige kigge. Nå, det. Ja, det er fiskene. Det går amok. Jo, skildpadderne, de går også amok. De er ikke så langsomme, de der skildpadder. De er hurtige der i. Det er kun på landjorden, at de er langsomme.